Vi vil fortsætte med at se lidt nærmere på de her logaritmeregneregler og hvordan de er relateret til integration. Fordi den naturlige logaritme, det er givet ved definitionen herop, der siger, at den naturlige logaritme til x er integralet fra 1 op til x af funktionen 1 delt med t, indskrevet med hensyn til t. Så hvis vi prøver at tage den her definition og indsætter hernede direkte, så lad os se, hvad der kommer ud af det. Så naturlig logaritme af a opløftet b, det skal være det her integral fra 1 op til a opløftet b med hensyn til t. Sådan der. Og hvad kan man finde på her? Nu skal jeg lige se, om man kan lave en interessant ændring. Her skal jeg huske, at man kan skrive det som t lige med en og den anden. Hvis jeg nu siger, at jeg gerne vil have en ny funktion, der hedder u, som er den b'te rod af t, altså så u af t opløftet i 1 delt med b, så kan jeg prøve at bestemme det u med hensyn til det t, hvad vi tager den her størrelse, flytter ned foran, så jeg får 1 delt med b gange t opløftet i 1 delt med b, og så skal vi have minus 1. Det kan jeg også skrive som minus b herop. Og hvordan vil jeg gerne have skrevet det her anderledes? Normalt vil jeg gerne have isoleret det t, så lad mig også gøre det her. Det var noget med, at det t bliver lige med. Skal vi have skiftet fortegnet på alt det her. Det var 1 delt med b, det bliver til b. Eller vi skal ikke have skiftet fortegnet, men vi skal tage 1 over den her værdi. Så 1 delt med 1 delt med b, det bliver til b. Så vi t opløftet i b minus 1 delt med b. Der er skiftet fortegnet på den her del. Så skal vi gange du på. Så nu har vi et par omskrivninger, vi kan benytte os af. Og så må vi se, hvad der kommer ud af den her del. Jeg tror, vi kan have det hele inden for billedfeltet her. Sådan der. Det var bedre. Så vi har vores integral t lige med 1. Så 1, eller den b'te rod af 1, stadigvæk 1. Så vi har den nedre grænse, det er den samme. Så har vi den øvre grænse, som var a opløftet b, og så tager vi den b'te rod af det. Det vil sige, at vi ender ud med, at den kun har en værdi a her. Og så skal vi se, hvad sker der herinde i funktionen. Har vi 1 delt med t. Jeg skal lige lure, hvad der... Den får lige lov til at stå her i første omgang. Og så skal vi gange med det t, som var givet ved det her udtryk. Så det var noget med b gange t opløftet i b minus 1 delt med b gange med du. Sådan der. Så tror jeg, jeg fik alle ledene med. Så lad os se, om vi kan få simpelt en anelse på det her. Vi har b, der står på den her plads, den kan vi hive ud foran. Så hvis vi får nu b gange med, så er det her integrale fra u lige med 1 op til u lige a. Og så havde vi 1 delt med t, eller t minus første. Vi ganger med den her. T i b minus 1 delt med b. Kan vi også skrive som t. Undskyld, det skal være t i 1 minus 1 delt med b. For at lige skrive bryggen herom. Og når vi så ganger 1 delt med t på det, så den første del heroppe går ud. Så vi ender med at have t opløftet i minus 1 delt med b. Sådan der. Gange med du. Det vi så mangler at benytte her, det er den her, at vi skal erstatte t med u. Og vi har stort set reglen heroppe. Der er t opløftet i 1 delt med b, og her har vi t opløftet i minus 1 delt med b. Så det vil sige, at når vi anvender substitution, så har vi et minus for meget her.
Så lad os prøve at se, om vi kan få sat den ind på det rigtige sted, så vi nu får u opløftet i minus 1 integreret med hensyn til det u. Ja, det ser meget rigtigt ud. Og det vi har her, det er faktisk definitionen på den naturlige logaritme af tallet a. Så nu har vi b gange naturlig logaritme til tallet a. Og det vi startede med at se på, det var naturlig logaritme til a opløftet b. Så nu har vi prøvet at tage definitionen på den naturlige logaritme, indsat det her udtryk, naturlig logaritme til a opløftet b, lavet en passende substitution, og så har vi udledt den her regel med, at vi må tage eksponenten af det, der står inde i en logaritme, og flytte ned foran.